Yes! Joehoe! Jeg kan gøre for mig et starttime. 6 friske æg. Så kan du dele dem ud til din modstander. Det er jo ikke bare et smæt. Tine er jo en skarp skytte. Uden at grine, skammel til Tine. Ellers skal I pille af. Til kamp for medaljer til Danmark. OL på DR. Din del af holdet.